Sharpe, du er både idémanden bag Blood, Sweat, Drum & Bass, du er komponist og dirigent, men i dag var du vel primært arrangør for det, der foregik på Roskilde. Hvordan var det? Skide sjovt. Simpelthen. Det var det. For fanden, det var fest. Er der stor forskel på, når man sidder derhjemme og putter noder på papir, og så lige pludselig så er der hiphopper, der fyrer op under det? Altså, hvis man ikke ved, at det kommer hertil, så er det en hård chance at sidde og nørde med alle de noder der. Man ved, hvad det bliver til. I dag skulle du jo ikke dirigere, der skulle du jo selv sidde og spille med. Hvordan var det? Jeg kunne sådan set være blevet hjemme nu, ikke? Nu kunne vi det hele, ikke? Men så synes jeg skulle være med alligevel sammen med kunderne. Hvad har været den fedeste oplevelse ved det? Det er jo at spille her, ikke? Det er skide sjovt. Spille for så mange mennesker og mærke den energi, ikke? Men også, synes jeg, prøverne og sådan, den måde, som det her band arbejder på, det er jo fantastisk. Altså, det er jo i høj grad orkesters fortjeneste, ikke? Sådan noget overstået, at det er så meget koncentration og så meget, når man skal kunne være enkelt ting skide godt. Vi spiller det én gang, ikke? Vi har lavet en ting i Aarhus Turbin også. Men det er jo længe siden, og der er mange nye numre og alle sammen nye arrangementer. Det er virkelig spidsklasse, de musikere, der er der og gæster, som er der. Og så meget på at spille så langt og sæt, og fandme gør det så pisse. Altså, du har jo aldrig haft berøringsangst over at kaste ud i nye genre. Nej. Hvad er det, de der hiphopere, de kan? Det er jo energi, ikke? Energi og commitment, crowd-pleasing og alt sådan noget der. Det kan de fandme. Få en fest op og stå, det er jo det, der skal være. Det er, jeg tager hatten af, altså, det er kraftedeme dygtigt, ikke? Og stadig, my man, han har virkelig tjekket på sine ting.